Hej. Vidste du, at ca. 33% af alle kroniske rygsmerter egentlig stammer fra, at vores bækken står fejlplaceret? Bækkenet er et fundament for vores ryg, og ligeledes der, hvor benene de ligesom slutter eller starter, alt efter hvordan man ser på det i hvert fald. Hvis bækkenet ikke er lige, så vil benene henholdsvis starte på forskellige niveauer og give det, der hedder funktionelle benlængdeforskel. Der er stor forskel på at have en benlængdeforskel, det der hedder en ægte benlængdeforskel, eller et funktionelt problem. Rigtig mange får at vide, at deres ben ikke er lige lange, men når alt kommer til alt, er det rent faktisk sjældent at se ulige ben i forhold til, hvor mange der er, faktisk får det at vide i hvert fald. Hvis bækkenet ikke er ligeledes, vil vores ryg egentlig starte på et skævt underlag og oftest forsøge på at kompensere for de skævheder, der er nede i bækkenet. Der findes omkring 20 forskellige fejlfunktioner eller dysfunktioner i bækkenet. Og hver evig eneste af de her dysfunktioner er unikke i sig selv. De kan være rigtig, rigtig svært for en terapeut at stille de her forskellige dysfunktionsplaceringer, altså hvordan de står. Og hvis man ikke har den rigtige diagnose, vil det også umuligt gøre, at man rent faktisk kan lave den rigtige behandling. Og det siger sig selv, at hvis man ikke får den rigtige behandling, vil det heller ikke hjælpe at få mod ens problemer rent faktisk. Bækkenet er meget specielt, fordi at det er en ring bestående af et stykke brusk her foran, det der hedder en symfysisk pubica, og bagtil to SI-led. De her SI-led kan man se er lodret vendende, hvilket er meget specielt, fordi ikke at de er lodret vendende, men det er, at de har lodret vendende med vægt på. De fleste led i vores krop, der har vægtoverførsel, de vender vandret, f.eks. heroppe i ryggen, hvor ledene de står sådan oven på hinanden, og jo mere tryk de har, jo mere stabil vil de rent faktisk fungere. Bækkenet er også ved mange terapeuter et overset sted, fordi at det er et led, som ikke selvstændigt kan bevæge sig. Hvis vi skal bevæge vores korsben, er man rent faktisk nødt til at bevæge sin ryg først. Hvis vi skal bevæge vores hofteben imod korsben, er man nødt til at bevæge sin hofte først. Så fejlstillingen her kræver, at man rent faktisk biomekanisk kan se en, hvad skal man sige, en mere global sammenhæng i, hvordan at tingene lige hænger sammen. Det er derfor vigtigt, at hvis du har kroniske rygsmerter, som du trods behandling ikke rigtig kan komme af med, eller hele tiden har problemer i dine knæ, fødder eller hofte, som trods terapi ikke rigtig hjælper, det man kalder for terapiresistent, at man måske får sit bækken undersøgt af en, der kan finde ud af det. Hvis man finder den her fejlstilling, så vil man ret hurtigt rent faktisk kunne afhjælpe de fleste af de her problemer. Uanset hvor lang tid du har haft problemet, det er jo et led, og et led er beregnet til at blive bevæget. Så man kan sige, at man er jo ikke født i en fejlstilling, og derfor vil det også være vigtigt, at man egentlig også får det rettet op. Oftest tager det et sted mellem 4-6 behandlinger, før man mærker en markant forskel. Det er klart, at jo længere tid man har haft det, jo mere fast sætter det sig, fordi nogle muskler i bækkenet bliver svage, mens andre bliver stærke. Og dermed så vil asymmetrien være sværere at rette op i forhold til, hvis det er en relativ ny skade, du har. Træningsterapi kan være en vigtig ting, når bækkenet er rettet op. Men det vi ser på klinikken, det er rent faktisk, at dem, der har været igennem et langt træningsterapeutisk forløb, rent faktisk er endnu mere skæv og langt sværere at få rettet op, fordi de egentlig træner den stærke side stærkere og den svage side svagere.
Det er jo klart, at hvis man har en skævhed i kroppen, vil det være umuligt at træne symmetrisk. Man kunne sammenligne lidt, hvis jeg skulle løfte en vægtstang, og jeg vil have 20 kilo på her, og ingenting på her, og jeg så skulle træne symmetrisk. For den muskelgruppe, der sidder herovre, vil selvfølgelig få mere belastning på, end den modsatte side.